du vil ændre ved den her Sevilla-bælte? Spilleren. Nej, jeg er stuck. Jeg kan ikke komme ud. Du, jeg dør bare, fordi mit W rammer din thumbnail. Thumbnail. Kom her. Okay. Det er night. Nej. No. Oh. Oh, that that that. What the f? Anus. Yeah. No. I don't want to play more. Surrender for today. Haha, I come fast. Yes. No. Er du stoppet med at optage? Nej. Nå. Er du stoppet med at optage? Nej. Fuck dig. Jeg overlever! Uh-oh. I have expected you. GGVP! LOL! Nej! Yeah, penta.